Velkommen til det 13. sæbekasteløb. Jeg skal lige høre, kan man høre, hvad jeg siger, eller hvordan er det i år? Så starten skulle kunne gå i løbet af en 5 minutters tid. Jeg skal så lige gentage de enkle løbsregler. Når vognene er blevet synet, og det er de jo alle sammen, når de kommer herover på startstregen, så er det eneste, der gælder, det er, at der skal være én kører i vognen hele tiden på hele ruten. Når man nu løber ude på ruten, så er der jo som regel nogen, der bliver trætte. Og ham, der sidder og kører, han bliver jo ikke særlig træt, så man må godt få lov at skifte til at køre. Men man skal bare sørge for hele tiden, at der er en i vognen. Også når du går op ad bakken. Hvis sæbekassevognen går i stykker undervejs på løbet, eller hvis man alle sammen bliver så trætte, at man ikke kan løbe mere, så skal man huske at komme herop og sige, at man ikke kan løbe. Så er det altid meget svært for vognen at komme frem, fordi man har sådan en tendens til at samle sig inde på selve stien. At hvis de render med alle sammen, skal de være med hele vejen. I begynder at nej, det var jeg troede. Det røde lys. Mærket på tilmeldingsvagten. Og så husker vi, når vi kommer i mål og kommer ned og får plads samkøren og får afleveret rygmærket til Unicam. Så kommer der et sejlskib derude, kan jeg se. Det må jeg godt lige gøre plads på. Hvem er der hen? Kommer der en par vogne mere, kan jeg se. Nu er vi kommet ned i den øverste klasse efterhånden. Vi er lige fået at vide, at vogn nummer 37, døbevanden, er udgået. Sandsynligvis med maskinskade. Ja. Jamen, på en dag. Så. Det er jo nummer 38. Det var det, jeg blev træt af det top. Og så kommer der en vogn her. Hvad står der på den? Der står 65, så vidt jeg kan se herfra. 65, det er fritidshjemmet Klokkervej. Ja.
Bare, så er der meget derhen. Nej. Der. Så er det meget vej. Så er det en af flere stykker. Nå jo, flere. Så fandt de andre dæk på et tog. Har I meldt jeres ankomst? Ja. Nå, okay. Jamen, det er jo de også. De efterlyste lige før. Det er godt. Det var om 37. 30 er set ned ved permanente badeanstalt. Den var punkteret i gang med at lappe. Og de er over skændes. Den gik da helt galt. Den kan faktisk endda skifte den nu. Jeg synes lige, vi skal gøre klar til at give dem en hånd her. Det er nogle af de allermindste deltagere. Det er børnehaveklassen fra børnenes friskole, der er ved at komme i mål der. En, to, tre. I skolen. Det der. Okay.